så Niklas og Rasmus. Ej, det var sjovt. Haha. Nå, jeg har fået et guldsværd. Woohoo! Og vi har også fået noget... Jeg vidste sgu ikke, de kunne skade så langt op. Jamen, det kan I. Jeg kommer! Nu har jeg brugt en. Jeg åbner med mit guldsværd. Guldsværd. Dræb dem nu, guldsværd. Guldsværd, dræb ham nu. Du er giftet. Vi skal fandme. Jeg fik to de der små guldstumper. Nå, de der guldnuggets der. Du skal bruge 8 af dem, så vi kan lave et æble. Guldæble. Det er guldæble. Guldæble. Jeg troede bag, så kunne vi lave en guldæble. Fuck, jeg lækker jo. Nå, YouTube. Hvad skal vi så lave? Det ved jeg ikke, jeg lækker bare. Zombie. Eller hvorfor lækker jeg så meget? What? Nå, jeg lækker åbenbart rigtig, rigtig meget. Det kan godt være, at serveren her, den crasher lige om lidt. Døde du, Niklas? Jeg døde også. Vi har reddet dit liv. Nå, Hallo, jeg kan ikke noget, jeg lækker. Nej, du begynder med crash igen. Ja. Det er når jeg starter en video. Hey, der er en magma cube. Ja. Eller dræb den lige med magma cube her. Jeg har fundet spor. Det sted, vi var før, det er mine ting. Hvor er mine ting? Jeg har samlet dem op. Jeg har svær. Hey, var vi ikke derhen før? Ja. Tak, Rasmus. Hvorfor sendte du zombie til manden her? Der er en mand i vores hus. Nej, vel? Jo, hvad? Han er brudt sig inde. Nej. Så skynd os tilbage og hjælp. Jeg kommer. Nej, mit Minecraft det crasher jo. Jeg kommer. Vi skal bare dræbe ham. Han er sindssyg. Hvor er han? Han er inde i vores hus. Hvordan har han fundet os? Han er... Hacker. Har han dræbt os? Dræbt han dig? Har du dræbt ham? For guds skyld har du dræbt ham. Han er der. Jeg nakker ham. Altså. Kommer. Lol. Hvor er de hjælper? Han død. Gå lige væk, sådan så jeg kan mine det. Jeg kommer og hjælper. Hvor er den anden? Han gik ud. Nej. Jeg troede lige, var der også en Rasmus. Hvor er den nede? Rasmus, du har mine ting, har du ikke? Jo, jeg har. Har du fået mine ting? Ja. Okay, jeg ved i hvert fald, du havde et sværd på dig. Ja. Hvad havde du mere? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg havde... Lighter? Ja. Og så nogle ting havde du. Og sådan en liter. Og der var også noget kylling. Ja. Nu er jeg sådan set tømt næsten egentlig. Hvor er han henne? Hey, hvordan fanden kan det egentlig være, at han kan smadre her? Du har ikke gjort det ordentligt. Jo. Hacker. Hvor er han da? Han er væk. Ja. Væk. Han er rent tung. Eller også han. Jeg kan huske, hvad han hed. Ja, det var ham der Thomas der. Ja, han er stadig. Det var ham der, som jeg nakkede i hvad nu neder. Det var. Så er der krig, der er rigtig mange monster i. Nej. Hvad fuck laver du, skeleton? Du skal sgu da ikke skyde baglæns. Fuck, et guldsværd skader virkelig lidt. Ja. Altså, hjælp mig du lige, mand. Mit guldsværd skader for dem lidt. Rasmus, han stopper der. Hvor er der endermennesker? Det går så, at han klikker spawn.
spawn, hvor jeg går. Og jeg Niklas. Ja. Simons nye server er åben. Er den, hvad hedder den? Noget. Seriøst, hvad hedder den? Noget. Nej, han er kommet igen. Han vil bare ikke være nu herhjemme for at hente diamondrustning. Jeg har ham. Han er næsten død. Du var så tæt på at dræbe ham. Ej, det var du i hvert fald ikke. Han er diamondrustning. Hvordan kan jeg gøre det? Har du ham, Nick? Jeg sætter ind til ham. Hvor er han? Jeg nakker ham. Jeg fik ham. Hallo, giv mig lige hans ting. Det var mig, der nakkede ham. Hallo, det var mig, der nakkede ham, mand. Han er her igen. Hallo, det var mig, der nakkede ham, mand. Hallo, må jeg gerne få tingene? Det var mig, der nakkede ham. Hey! Rasmus, han tager det hele. Hallo, må jeg gerne få det? Ja, vi slutter også den her episode. Farvel, YouTube.